Hvad har du fået der? Babu! Har du fået Babu? Ja. Kan du vise den til far? Nej, hvor fint da. Far. Skal vi åbne den? Ja. Skal vi det? Ja. Er du sikker? Ja. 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 Åbne Babu. Den er Babu kører. Skal du køre med den? Ja. Ja. Skal vi åbne den? Ja. Kan du få den op? Nej. Skal far hjælpe? Nej. Faktisk. Så. Tak. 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 Sidder den godt fast? Tak. Skal vi prøve at se? Okay, det er der. Tada! Miku. Er den fin? Miku. Jamen, Markiv er inde i teltet. Jeg synes, det er Miku. Se. Har du puttet Markiv deroppe? Det er bare gavepapir. Det er bare bukød i den passer tilbage. Nej,